Videoen er reklame for Sundhedsstyrelsen. Hvis der er én ting, som vi alle sammen kan blive enige om, så er det den utrolig svære tid, som vi lever i lige nu. Med alle butikkerne, som er lukkede, alle festerne er aflyste, ens venner og familie er svære at se og mødes med, så er det nu vigtigere end nogensinde før, at man prøver at holde hovedet oppe. Jeg husker på tre råd, som er vigtige for mig, og dem vil jeg gerne vise til jer. Og det første og det vigtigste, det er, at man skal huske at holde kontakten med ens venner og ens familie. Og det vil jeg gøre med det her keyboard. Selvom man ikke kan mødes med alle dem, man gerne vil, så skal vi huske, at ens venner og familie kun er et opkald væk, og derfor vil jeg ringe til min far og spille nogle sange for ham. Så lad os springe ud i det, og her er råd nummer 1. Så da Danmark lukkede ned første gang, tænkte jeg, at jeg ville udnytte tiden, så derfor så købte jeg et keyboard og lærte at spille nogle sange. Min far, han aner ikke, at jeg har gjort det, så lad os prøve at ringe til ham og spille nogle sange for ham. Jeg har selvfølgelig lært nogle, som han godt kender i forvejen. Ja, og så lad os se, om han kan gætte, hvad det er for nogle sange. Baba, ni hao. Ni chuan, ni hao. Som er søde. Jeg har lært noget, og så vil jeg gerne lige vise det til dig. Nå. Jeg spiller en sang for dig, skal du gætte, hvad det er for en sang? En kinesisk sang? Nej, ikke en kinesisk sang. En amerikansk sang. Er det fra 60'erne? Nej, det er ikke fra 60'erne. Lad os prøve. Kan du høre, hvad det er? Jo mig. Kan du ikke høre, hvad det er? Nej, fordi du spiller dårligt. Svar da. Okay, du får lige omkvædet, okay? Ingenting. Jamen, du spiller dårligt her nu. Helt seriøst, den næste sang, ikke? Det er en af dine yndlingssange. Kinesis. Nej, ikke kinesis. Jeg skal nok gøre mit bedste for at spille den. Den kommer her. Jamen, hvad hedder sangen? Bleeding Love. Okay, fint nok. Okay, Baba, tak for din tid. Kan du ikke sige farvel til dem og sige til folk, at de skal huske at passe på hinanden? Tak for den gang. Pas godt på jer selv. Vi ses. Nu er vi nået til råd nummer 2, som er det vigtigste for mig, og det er, at man skal huske at holde struktur i sin hverdag. Jeg filmer altid på det samme tidspunkt om dagen, derfor har jeg altid noget at se frem til, og i dag skal jeg lave en video om, hvordan man renser ens sneakers. Derfor vil jeg gerne prøve at tage jer med behind the scenes og vise jer, hvordan en produktion foregår her hjemme hos mig. Men hvis I bare træder 2 skridt tilbage, så kan I se hele mit setup, og det er det, jeg gerne vil vise jer. Først og fremmest så har jeg mit studielys her, som er effektivt og lyser godt op, og det har været med mig i 2 år, siden jeg startede på YouTube. Det var billigt, jeg fandt det til ca. 150 kroner online, så det har jeg været meget glad for, siden jeg købte det. Jeg har en tripod, som koster nogenlunde det samme. Kameraet er en del dyrere, men det jeg startede med på YouTube for et par år siden, det var et billigt et, jeg fandt brugt, og det kunne måske være relevant for nogen nu, når man har mere tid. Hvis man har lyst til at prøve at springe ud i det, så synes jeg bare, man skal gøre det. Så grund til, at jeg elsker at lave videoer, fordi man selv kontrollerer og bestemmer over, hvad der skal ske og hvad man gerne vil vise. For eksempel kunne jeg bare begynde at gøre skoene rene her i normalt tempo og i den her vinkel. Men jeg elsker at bruge musik, slow motion og forskellige vinkler. Det synes jeg får det til at se meget federe ud. Og det endelige resultat ser sådan her ud.
Nu er vi nået til råd nummer 3, som for mig er det hårdeste, og det er, at man skal huske at være aktiv. Man skal bruge både sin krop og sin hjerne. Jeg føler, at jeg har brugt min hjerne nok med keyboard og med at lave video, så nu er det tid til, at jeg skal træne. Så i dag skal jeg træne udendørs med Shimon. Han er virkelig, virkelig god til det, så lad os se, om jeg kan følge med på hans niveau. Hvis man ikke har lyst til at gøre det udenfor, kan man også bare gøre det derhjemme. Det behøver ikke at tage længere tid end en halv time. Man kan bare lave nogle armbøjninger, nogle mavebøjninger, og de 30 minutter er altid godt givet ud. Men lad os komme afsted og få trænet med Shimon. Vi er lige kommet frem til der, hvor vi skal træne. Jeg har Shimon med i dag, og selvom vi er sammen, så har vi stadig afstand til hinanden. Det er meget vigtigt. Og det er Shimon, der står for programmet i dag, og jeg tror, at jeg kan følge med. Du kan umuligt følge med. Hvad siger du? Du kan umuligt følge med. Første øvelse, pull-ups. Det er ryggen, så vi hiver bare igennem. Er du klar? Ja, kom. Jeg har den her lille støttesten, fordi jeg er ikke så høj, og der er meget højere op til den her. Start bare lige med nogle pose. Det her, det er en øvelse, efter min mening, det er den hårdeste pulløvelse, der er. Okay. Back away, back away. Wow. Okay, kom ind til, ind til. Wow. Kun to? Kun to. Vi har givet noget god winter weight. En god, ligesom en bjørn. Han er klar til vinteren, det er derfor, han spiser så meget. Så han kan danne sig et godt lag. Men alligevel, jeg laver dem stadig. Det er lige meget. Hvis jeg knækker et eller andet, så bare ring 1-2, okay? Wow. Hvad er det der? Ej! Man, jeg kan ikke. Ej. Jeg fejlede muscle-up et par gange før, ikke? Men jeg går ikke herfra, uden jeg har lavet en. Så er nu så bare prøve og prøve og prøve igen. Det her, det er en exclusive førsteholdsøvelse. Ja. Der er kun de få, der kan lave den. Okay. Og du er selvfølgelig en af de få? Nej. Nu måske er jeg i dag. Okay. Lad os se. Du starter hernede fra. Ja. Og så laver du en muscle up. What? Oh shit. Oh shit. Nu er min arm, det syrer helt. Jesus! Okay, er vi færdige for i dag? Ja, hjem hurtigt som muligt nu. Det var altså mine 3 gode råd til, hvordan man bedst muligt holder humøret oppe og holder sig selv i gang i den her tid. Husk at holde kontakt med venner og familie. Husk at have en struktur i din hverdag. Og husk at bruge både din krop og hjerne. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Husk at passe på hinanden. Vi ses næste gang.